Hej alle sammen. I dag der skal jeg ind til noget, der hedder Late Night. Som jeg egentlig ikke aner, hvad det er for noget. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er for noget. Gå ud fra, at det er noget med noget musik og nogle komikere og noget alkohol og noget underholdning. Ja. Nå, men jeg skal finde ud af, hvad jeg skal have på. Og for det meste, så får jeg at vide af min mand, at jeg altid er overdressed. Og at jeg tror, at det er min egen premiere, jeg kommer til. Så i dag, der skal jeg prøve at tone it down. Og så har jeg taget udgangspunkt i et par bukser igen. Ligesom sidst. Så jeg finder lige bukserne. Så har jeg taget nogle lidt lange bukser. Fordi jeg rent faktisk godt kunne tænke mig at have nogle høje sko på i dag. Og fordi at bukserne er så lange, og det er igen de der kassebukser der. Så får jeg altså de her lange, lange ben. Netop fordi, at kassebukserne går ned over skoene, og at det giver mig lidt længere ben. Så de her bukser her. Og så skal jeg have fundet en trøje. Og jeg ved faktisk ikke, hvad det skal være for noget. Så til at starte med, så havde jeg tænkt på, om jeg skulle lave sådan noget color blocking, hvor det var sådan en masse farver, jeg blander. Men det er måske lidt for koldt. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor farven har noget med kulden at gøre. Men, men det synes jeg altså, det har. For eksempel så tager jeg gul på, når det er sommer. Lidt mærkeligt, men det gør jeg. Jeg tager den her bluse her fra Malene Biver. Og prøver så med bukserne og ser, hvordan det er. Og så skal jeg egentlig have fundet en jakke til os. Så har jeg valgt den her jakke her, som jeg synes vil passe rigtig fint til looket. Så jeg vil lige prøve det hele sammen, for at se, om det overhovedet passer sammen. Det jeg godt kunne tænke mig at have på i aften. Måske vil jeg tage en lille undertråde, sådan lidt en long tee, som det hedder, under blusen, for at tone det lidt mere ned, og gøre det lidt mere hverdagsagtigt, i stedet for at det er bare sådan en fint, fint look. Så jeg prøver det lige en gang, og så skal vi se, om det passer. Jeg har lige taget mine bukser på, og så har jeg prøvet at tage dem på med et par lave sko. Bare for så I kan se, at det gør altså intet godt for mine korte, korte ben, at jeg har de her sko på her. Og nu har jeg taget de høje sko på, så I kan se, hvordan forskellen er med de høje sko i forhold til de lave sko. Lave sko, hedder det det? Det ved jeg faktisk ikke. Nå, men jeg har holdt sådan enormt lange ben i det her, så I kinda like it. Det her, det er så det færdige look for i dag. Som I kan se, så er det kinda white. Den her jakke her, det er faktisk en gammel, gammel Zara-kollektion, som jeg fandt på eBay. Jeg er ret god til at shoppe på eBay. Jeg tror, jeg gav omkring de der 200 kroner for den. Og så skiftede jeg faktisk bare knapperne ud til de her guldknapper, som jeg også havde købt på nettet. Og jeg er faktisk blevet ret glad for den. Så den her jakke her, det er ingen penge næsten. Og så har jeg min Malene Biver-trøje under. Malene Biver, det var altid godt jo. Og så har jeg de her sådan, bukser her fra H&M. Og skoene, det er faktisk fra Other Stories. Det var de samme, som jeg havde på sidst også. Så. Hej hej!